Indrømmer du det så? Nej! Jo, jeg indrømmer! Lad mig høre dig. Sig det! Ja. Og Berit, ja. Det er blevet forår. Berit, sig mig helt ærligt. Hvad kan det bruges til? Og nyheden. Eksperterne har nu fastslået, at safterne stiger. Fra på mandag vil en flaske Ribena således kostede 19,85. Og alting bare vælter op af jorden, og livsglæden spiger og gror. Solen varmer vores kinder, så alle knopperne brister. Du må da indrømme, at der er noget lusket ved det vejr. Det var trods alt noget andet, dengang vi havde det der ozonlag. Kan du dog ikke være lidt kåd en gang imellem? Lidt kåd? Ja, men kan du slet ikke mærke, hvordan det hele det kribler og krabler alle vegne? Jo, nu du siger det. Altså, hvad kan det være? Berit, se den røde plet der. Berit, jeg er bange. Det må være noget, jeg ikke kan tåle. Havearbejde måske. Så se dog noget, du er jo trods alt sygeplejerske. Det er hindbærsyltetøj. Er det hindbærsyltetøj? Oh, jamen, det føles ikke sådan. Bare det ikke er en arbejdsskade. Man bruger jo albuerne utrolig meget som registreret revisor. Det er nok bare noget nervøst. Ved du hvad? Vi to har også været ude i nogle vanvittige, enorme, følelsesmæssige konflikter i samlivet. Jamen, herregud, det er da ikke noget at underholde folk med. Jo, Flemming, det er vigtigt at dele den slags med andre mennesker. Og foråret er jo netop det tidspunkt, hvor vi mennesker må gøre op med fortiden. Så, Flemming! Nu skal der sysles! Ja, hvis du lige maler panelerne og indretter en gildsal i kælderen, så anlægger jeg en køkkenhave og vasker gardinerne imens. Og så skal vi lige have renset tagrender og flyttet den væg derover. Altså Flemming, andre mennesker, de har været i gang med foråret i månedsvis. Shh. Min arm sover. Lægen sagde, at der er noget, jeg ikke kan tåle. Noget, jeg får for meget af, både på min arbejdsplads og hjemme. Hørste Gud, lille elskede, at er det lakris? Kolesterol? Ja, det kan jo ikke være sex. Berit, jeg er overfølsom over for kritik. Kritik? Ja, lægen sagde, at jeg er det værste tilfælde siden en Hansen. Nå, lille elskede, ved du hvad, jeg skal nok forsøge at være fuldstændig ukritisk. Og ved du hvad, det forår der, det løber ingen vegne. Gør det ikke det? Berit, det er fredag aften, og naboerne holder grillfest. Hvorfor springer vi ikke middagen over og tænder på TV-avisen, ligesom da vi var unge? Åh ja, Flemming. Vi trænger også sådan til at se nogle andre mennesker. Der er borgerkrig i El Salvador. Og ingen tilskud til mavesår. Er der mere kaffe? Solen er farlig, og luften er sur. Og så er der krise i dansk kultur. Er der mere kaffe? Nye skattesmæk. Grøn er vores hæk. Og vores talentmasse er flyttet væk. Der er bingospil og håbløshed. Og bistandshjælpen er sat ned. Og for det ikke skal være løgn, så er fødselstallet steget. Hver anden dansker er blevet racist. Og resten, de har det endelig trist. Det er vore og hvad så? Er der flere basser? Og nyheden. Eksperterne har nu fastslået, at danskernes stigende ensomhed og mangel på sociale kontakter først og fremmest skyldes, at folk generelt er blevet mere irriterende at være sammen med. Du Berit, en suppeterning vil gøre under, Virgo. Terningerne er kastet. Ja, nu må vi jo for guds skyld ikke gøre for meget ud af det. Nej, det er jo bare sys og kurt. Åh, Torben og Bente, vi skal jo ikke gøre indtryk på nogen. Det skal bare være helt afslappet. Se, jeg har fundet et par gode flasker i kælderen. Åh, Flemming, det skulle du da ikke have gjort. Berit, det er noget, der opdager. Du Berit, hvor er børnene? Du ved, Kim og Louise på henholdsvis. 6 og 8 år, jamen de er jo også din mor. Min mor? Ja, du ved, hende den lille gråhåret med brillerne og folkepensionen. Åh. Ja. Hvad er der dog i vejen, elskede? Åh, det er bare lidt præstationsangst. Nå.
Men Berit, svar mig helt ærligt. Tror du, vi har roulade nok? Hvad skal vi snakke med dem om? Tag det nu roligt, elskede. Det værste, der kan ske, er, at de kommer til tiden. Flemming, du går ud og lukker op. Jeg ved, du kan klare det. Ja. Nå, så skal vi ikke. Ud, vi er kommet derind. Hvor er det længeste? Der her, det er der bare en lille dårlig ting. Jeg sætter rimelig sammen. Det er der ikke noget særligt. Det med, der heller. Og sofaen, det er der, vi har haft hele tiden. Så jeg håber ikke, at lige salg stænger. Det er bare tiden, der flyver, når man er i godt selskab. Det er hej, Berit. Det går da fint, hva'? Kurt er altså helt utroligt. Sikkert overskud af nar. Ja, et enormt overskud. Selv efter skat. Og sådan nogle fradrag. Tænk at kunne fare rundt på forretningsrejser, kongresser og kurser. Og så er de jo heller ingen børn. Berit, man kan ikke kigge ned i sådan en svensk pølsegryde, uden at stille spørgsmålstegn ved visse ting. Har vi valgt rigtigt? Kunne vi have gjort det hele anderledes? Vi kunne også have lavet spaghetti. Kursgevinsterne, de kommer bare ind. Så, nu skal I bare tage tøjer. Der er mere derude. Nej. Så du så de billeder, Bente og Torben havde med, hva'? Det kalder jeg børn, du sådan nogle bammerdrenge. Der kan Kim og Louise altså godt pakke sammen. Og så den kæmpe køkkenhave, du med alle de der griser og store høns. Hvor er Bente dog en alternativ kvinde? Så kan hun sylte. Berit, hvorfor sylter du aldrig? Bente kan sylte alt. Nu skulle jeg være kommunalpolitiker. Så Torben da kan alt med sine bare barkede skønne næver, du. Det, han er så autentisk. Det skal jeg sige dig, der er galt med os, Sotus. Det er vores konkurrenceevne. Hvis bare jeg kunne gøre det om igen og starte forfra, så tror jeg, vi hedder Allan. Og det er også din skyld, i store fjols. Hvad laver du her? Jeg skal komme efter dig, skat. Kom nu bare ud, skat. En Kurt er holdt op med at grine din selvangivelse. Men det er jo ikke bare Kurt, det er også svenskerne og japanerne. Det er simpelthen en tendens. Der ligger i tiden. Der. Tror du ikke, du skulle sætte tempoet lidt ned, hva'? Det kan jeg da godt. Hold! Det var hyggeligt. Vi må ringes ved. Pas lige på cyklen. Hører det, Kurt? Vi ringes ved. Flemming! Nu er de gået. Kurt skulle til et vigtigt møde, og Torben og Bente skulle tidligt op og karte uld. Flemming! Berit, det er fredag aften, og vennerne er gået bort. Naboerne holder fest. Skal vi ikke op på badeværelset og glemme alt? Er der noget i vejen? Ja. Jeg vågnede i morges, og så sagde jeg til mig selv. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, jeg vågnede i morges, baby. Og så var det, jeg sagde til mig selv. Mamma, det er godt nok, har vi ikke de store problemer. Men vi har det nu skidt alligevel. Der er oprør ned i Burma, massakre i Burundi. Herhjemme er det først og fremmest røven, vi har ondt i. For vi sidder bare alle sammen i hver vores lille rækkehus. Det er også for dårligt at fortære os af den lille mands latente misundelsesblues. Herregud, din skat. Hvem siger, man bliver lykkelig af at være ung og slank og rig og velbegavet? Det siger Kurt. Var det dog dumt nogle gange. Mener du det? Berit, det er det pæneste, nogen har sagt til mig nogensinde. Vil det sige, at du kan tilgive mig?